Velkommen til Rusoko Sofasnak, hvor vi i dag skal snakke om PCOS, syster på ægstokning. Og jeg har i den forbindelse inviteret homopat Jeanette Magne. God dag. Velkommen, Jeanette. Tak skal du have. Jeg synes, at det er meget vigtigt at tale om PCOS, fordi vi ser jo begge to en stigning af piger og kvinder, som kommer med PCOS. Det gør vi. Og PCOS-lignende symptom. Og vi ved i dag, at 20% af alle kvinder får stillet diagnosen PCOS. Og vi ved også, at den underliggende årsag til PCOS rent faktisk er insulinresistens. Og til dem, som følger mig, ved, hvor passioneret jeg er i behandling af insulinresistens, hvor vi ser den her lille muffin-top på maven, du kan ikke tabe dig. Vi ser koncentrationsbesvær, du kan ikke tænke klart, træthed, manglende energi. Og hele altså blodsukkerubalancen. Men hvad er symptomerne egentlig på PCOS? Hvad er det for nogle symptomer, du ser i klinikken? Ja, udover det, som du lige har nævnt, fordi ja. At insulinresistens er så stor en del af det, så ser man jo brystspændinger, for eksempel. Rigtig meget brystspændinger op imod ægløsning eller menstruation. Ja. Udeblevet menstruation. Manglende ægløsning. Jeg siger akne, som kan være forbundet med noget hormonelt, hvor man tænker, at det kommer og går lidt. Ja. Hovedpine og migræner, det samme, som er forbundet med menstruation. Ja. Og størst af alt kommer folk også for manglende facilitet af, at de ikke kan blive gravide og få de børn. Ja. Fordi det hele spiller ind i det her hormonelle system. Der er rigtig mange symptomer. Ja. Så som du siger, rigtig mange symptomer, så det er et meget komplekst syndrom. Og bare toppen af isbjerget. Ja. Så man kan godt sige, synes du ikke, Jeanette, at PCOS ikke er en sygdom i ægstokken alene? Det har du fuldstændig ret i, at det involverer faktisk hele personen. Ja, hele mennesket. Ja. Og hvad er det så, homeopatien kan gøre i forhold til, eller sammenlignet med den mere traditionelle behandling med p-piller og metformin? Hvad er det, som homeopatien kan? Så homeopatien er jo meget mere personlig og individuel. Så der kigger vi på årsagen, årsagssammenhæng til, hvorfor at den her kvinde, pige, er landet i situationen med PCOS. Mm-hmm. Og det kan vi behandle med homeopati. Så vi er meget mere specifikke i virkeligheden. Og der er jo den her tretrinsmetode, hvor vi går ind og behandler tre lag. Kan du tale lidt mere om det? Ja, det kan jeg da godt fortælle, fordi vi kan jo gå ind og sige, at hvis det er et organ, som har brug for noget støtte, så kan vi give nogle organstøttende midler, der er homeopatiske midler. Ja. Og her tænker vi specifikt på det kan være ægløsning, ikke? Og stimulering af menstruation. Ja, det kan det være. Men der kan være meget i slimhinderne i det hele taget. Ja. Jeg ser jo udflåd, det fik jeg ikke nævnt før, men det ser jeg jo også tit hos dem, hvor vi kan se, og det kommer jo ikke fra ægstokken, så der er flere steder i hele underlivssystemet der, som er involveret, som fortæller noget, når vi ser de forskellige symptomer. Ja. Og hver person har jo ikke dem alle sammen, og det er jo derfor, det netop er individuelt skræddersyet, hvad vi giver. Så vi kan give noget organstøttende. Vi vil altid give det, der kaldes et konstitutionelt middel, som er det, som støtter personen som en helhed, lige præcis der, hvor de er. Ja. Og så har vi jo en virkelig god mulighed, fordi vi har også det, vi kalder et miasmatisk middel. Ja. Og det er det, som egentlig påvirker den genetiske nedarvede disposition til at have noget, den svaghed, man har med sig, som rent genetisk til netop at få sygdomme eller symptomer i det fertile system og i hele hormonsystemet. Det kan vi altså gå ind og rette op med. Det lyder rigtig spændende. Ja, det er også virkelig spændende, for det er meget dybt at behandle der, fordi vi ændrer faktisk en sundhedstilstand hos personen. Så hvis du synes, det her lyder interessant, så vil vi lave en programserie omkring PCOS og hvad homeopatien egentlig kan gøre for dig. Så stay tuned, eller hvis du ikke allerede gør det, så gå ind og med og tilmeld dig til Rusokos nyhedsbrev. Tak skal du have.